Vi skal spille lidt mere. Ja. Jeg venter bare på, at du åbner for land. Så kommer jeg... Du må ikke rykke dig. Du må ikke rykke dig. Det er et historisk øjeblik. Åbn. BAM! Dum, da, da, da. Da, dum, da, da. Altså, jeg er stadig på et halvt hjerte. Hold kæft, dit svin, mand. Ej, for helvede, Victor, du kræfter. Nu har du i det mindste ikke fået så meget mere. Og skru ned for det der, mand. Ja. Og det er røv. Seriøst, mand, jeg mener det. Nu vil jeg ud i fiske. Har du taget min fiskestang? Kan du dræbe mig og tog min fiskestang? Det er røv. Nej, hej. Nu har jeg ikke brug for mad mere, det er også bare. Ja, har du et svær? Jeg er 2. Så ud og nakke et par ud af nogle monstre. Eller nogle dyr. Der er ikke dyr, Nej. Kan du sprunge på den shit hole? Hvad, men hvorfor gik du ikke ud til den her? Jeg så den ikke. Der er med fuglehjelm dernede. Seriøst? Kill it. I'm doing it. Hvor? Jeg hopper derovre midt. Jump. Jumping. Jump! Jeg bliver dræbt der. Åh, shit. Nej, jeg er sgu ikke. Jeg er nede i midt. Op! Nu dør du. Jeg har 3 skridt at stå frem. Vi skyder hinanden, tror jeg. Hvis ikke jeg dør nu, så er det... Så Gud smiler til mig. Gud smiler til mig. Nu kan jeg bare mærke, at det kommer ind. Jeg kan mærke det på mit liv. Hvad sker der? Nej! Jeg gider ikke det der. Satan, jeg orker det ikke. Jeg er rent ud sagt, så orker jeg det ikke. Det er måske ikke verdens bedste til at havne med. Skulle jeg til at sige, at der er nogle ting? Jeg har kun været Så én gang. Og 3. Jeg er oppe på 3. der er også en grund til det. Mig, der laver alt det farlige arbejde. Du behøver ikke gøre det. Han kommer jo op. Jeg ved det ikke. Jeg har været ved at dø. Ikke det ikke. Hvor mange gange har jeg været død allerede? Det ved jeg ikke. 7 gange måske. Er du sikker? Jeg tror ikke engang, det kunne gøre det. Det er stressende ikke på en spurt. Hvad kan den der bog gøre, den der 4 fald? Har du nogen pinde, eller har du nogen? Jeg har masser af bones. Okay. Nå, jeg vil altså også have nogen. Du skal ikke tage alle rulerne, så nakker jeg dem. Nej, vi får en hver. Der er nogen. Der er alle det. Nå, min er med. Okay, ham er over min. Er der kun 2? Der er også en her. Du er der noget sted, hva'? Nu fik jeg slet ikke 2. Der må være en til her et sted. Der er en her. Der er også en her. Der er en gris. Seriøst. Nak, tryk. Jeg skal lige hellere have en. Get it. Så tog du den, mand. Hvor meget for der er en gris til. Så tryk på den. Der er den her også. Ej, hvor er du dårlig, mand. Attack den nu. Kom nu. Ved du hvad? Så gør jeg det bare selv. Det er ret effektivt. Eller ikke grisen. Altså, jeg tror altså ikke, vi kan finde tilbage fra det. Kan du ikke prøve at gå tilbage? Hvor fanden var du? Det er derovre. Den der vej. Oh shit! Dræb edderkop.
Det er lækker. Du skal ikke dræbe den hund. Din klamme svin, mand. Kan jeg bare gå tilbage til vores... Løber du tilbage til vores hus? Jeg er lige snart den her gris er blevet dræbt. Hvor mange stykker kød har du? 3. Jeg har 6. Jeg fik et chok. Det var jeg også. Jeg går tilbage. Jeg går tilbage. Jeg håber noget iron. Husk at takke lov, for der er en, der kan noget af det her spil. Jeg har 3 stegte kyllinger med, så det kan være, hvad kan gå galt? En hel ørken med zombier kan ikke gå galt, men... Jeg var til på at slå med tyggegummi, mand. Jeg har 2 buer. Jeg kan snipe den der. Jeg tror faktisk helt ærligt, at vi dør lige om lidt. Jeg sniper jeg der. Det gør Frederik. 10 på. Jo. Ej. Jeg sniper. Oh shit, hvad fanden har du lavet? Tog du den med dig? Hvad? Tog du skal... Oh shit, spider. Lad nu være, Frederik. Jeg vil hjem. Det vil jeg også gerne. Nej, Jeg vil også Frederik, gerne nu mister jeg liv. Nu mister jeg liv, Frederik. Frederik. Nu mister jeg liv. Nej, det er fint. Ja, mand. Lorteul! Den skal ikke... Hvor stiller den sig ind, den skide kamp, der døde. Nu mister jeg ud. Nu har jeg 2 liv. Jeg dør, Frederik. Frederik, jeg dør. Frederik, det er med mig. Så dør du bare, jo. Du skal sgu da også dræbe skelettet, der sidder ovenpå edderkoppen. Dine spasser, mand. Kæft, du går. Hvor er du i gang, mand? Ej, hvad fanden er du det? Jeg kan dræbe den dog, mand. Det skulle da være at dræbe mig. Nu dør jeg også. Fandme kraftet med noget pis, mand. Hjælp mig. Hjælp mig, Victor, sgu da. Jeg har ikke noget til at hjælpe dig. Det er jeg. Det er min ting. Ej, så skrider du til helvede, hvor du er til. Fej. Det ved jeg ikke, op på bakken deroppe. Der hvor der er din ulv og... Ej, helt seriøst. Der må du være. Jeg går ind i huset nu. Ja. Hør. Jeg fandt min ting. Du skal have et større hus, men du skal have 2 ulve hver. Dræbte du den? Nej, den gik i en kaktus. Den gik simpelthen ind i en kaktus, og så ville den ikke gå ud af det. Jeg tror også, jeg mistede en med en kaktus. Se der med Victor. Hvad synes I, du? Kan I godt lide ulvene? Eller synes I, at det er fuldstændig let? Fuldstændig. Bare min mening i hvert fald. Vi har bare lukket de der ulve ud. De kan bare teleportere sig, kan de ikke? Jeg venter for os. Fuck, det er nogen, der er efter mig. Fuck. Dræb den. Der mistede vi der vores hjælpsomme ulve, Jeg kom til at slå på dem. som siger ikke hjælp en skid. Det er det der der ulempen ved at have 4 hunde, når man er 2 mennesker. Hvis man rører en af dem, så bliver det fuldstændig. Og det er fuldstændig. Har du jern? Nej! Der var mere i den der grotte. Fedt. Fuck, vi skal til bønden. Dræb den.